fleste er enige om, at det skal være sjovt at gå på arbejde. Men alt for tit så fyldes dagen op med bøvl og besværlige arbejdsgange. Hos Teamsoft der hjælper vi til bedre resultater og bedre kundeservice. Og vi har sat os for at udvikle IT-løsninger til jer, som gør jeres arbejde nemmere. På den måde bliver I mere effektive, både internt og i samspillet med kunder og leverandører. Og det bliver igen sjovt at gå på arbejde. IT-løsninger de skal være brugervenlige, de skal være lækre, og de skal være driftssikre. Og hvis det driller, så skal I hurtigt kunne få fat i os. Desuden så tjener Teamsofts løsninger sig typisk ind på 1-2 år. Vores løsninger installeres i skyen, og det betyder, at I ikke skal have besvær med server og IT-folk. Og det betyder også, at løsningerne kan bruges både udendørs, på mobile enheder, inde i virksomheden eller fra jeres kunder og leverandører. Så velkommen til Teamsoft. Måske har vi allerede udviklet en løsning, som I kan bruge og som opfylder jeres behov. Og ellers så undersøger vi gerne, hvilke muligheder I har og giver jer gode råd om, hvordan IT kan gøre jeres arbejde nemmere. Det er jeres arbejdsliv og arbejdstid, det handler om. Giv os et ring eller kom indenfor.